Hej YouTube. Velkommen til Per jeg også. Jeg er der med bygge et blyantshøj. Det er sådan nogle fra Søsterne Grene. Og så tænker I nok, at vi har brugt en hel masse penge på dem, men nej, det har vi ikke. Det har været gratis, fordi vi har fået sponsoreret dem. Hvor mange blyanter var der? Der var 55. 55 blyanter. Der vil senere komme en video ud, hvor der vi sender ind til dem. Og der er måske lige lidt flere end 55. Ja, så vil der måske nok være 101 eller andet. Men vi ved det ikke noget. Vi skal først op og spørge dem, om vi kan få sponsoreret nogle flere. Men det skulle nok blive fedt. Så det er jo bare en lille bitte start, vi starter ud på. Det er jo ikke det store, vi starter med. Nej, det store det kommer først i weekenden. Ja. På fredag, der vil vi nok der skal vi være sammen. Ja, og hygge os. Jeg skal ud og drikke senere. Så det bliver nok før, så vi ikke er patte 4, så vi kan begynde at snakke om, at vi bygger bilstik. I løbet af aftenen. Ja, det kan være med. Prøv at tænke sig at lave de her stolper ude på syderne. Det kan vi godt gøre. Det gør vi sgu ikke. Nå, men Jens, jeg tager dem lige. Ja. Yep, det er det her lille fucking blyantårn, som vi har lavet. Og når vi på fanden, så kommer jeg nok til at gå herop til. Og så kan det være, at vi laver 2 i stedet for sådan her. Sådan bare er det nemmere. Så er det med at vælte, når vi nu går udenfor. Når jeg er igennem. Ja. Men så laver vi nok sådan nogle op her på siden. Sådan der. Lige præcis. Og så skal det nok lige være lidt mere stabilt. Jeg tror, vi limer dem. Gør vi? Nej, fordi det spilder lige. Fuck det, vi får bare sponsoreret det også. Nå, Husk alle sammen, Søsterne Grene, det er det bedste. Gå dertil. det er det billige råvarer. Nå, vi ses YouTube. Peace on the street, son!